indlæggelser på afdelingen og være det meste af tiden. Det scenarie, vi kan frygte, at vi kommer ud i, hvis ikke vi finder noget til ham inden for det tidsrum. Christian har levet sammen med Daniel de sidste 35 år. De er begge to i teaterbranchen. Før blodproppen arbejdede Christian som skuespiller og teaterchef både i Danmark og i udlandet. Og der havde vi et liv med fest og ballade og med masser af mennesker omkring os og publikum og det der, som man forbinder med showbusiness. Det var tidligt op og sent i seng, og nu er det sent op, og jeg ved, kan ingenting. Hej, godmorgen. Det har været en morgen, ja. Nu er det søvær. Kaffen er klar. Sidste år stod 36 hjertepatienter på ventelisten. Jeg kunne have sovet hele døgnet. Det er både 4 af dem døde, mens de ventede på et nyt hjerte. Der kom aldrig en donor. lige nu, så begynder jeg at sige fra til mange ting, fordi disse måneder nu er enten den, der fører os til transplantationen og til et nyt liv, eller så er jeg bange for, at det er de sidste måneder, vi har sammen. Hvad sker der? Og nu har det været skidt. Hvad sker der? Christian er efterhånden så svækket, at han sover det meste af døgnet. Jeg tror ikke rigtig snart, jeg kan mere. Men hvis ikke det lykkes, så tror jeg nok, jeg kommer til at snakke alvorligt med Daniel. Og sige, kan vi ikke lige finde ud af et eller andet her, for det klarer jeg ikke at leve med. Så må jeg finde ud af, hvordan jeg kommer fra. Trods flere kampagner har kun en femtedel af alle voksne taget stilling til organdonation og tilmeldt sig donorregistret. Når den afdøde ikke selv har taget stilling, er det de pårørende, der skal træffe den svære beslutning. Birte mistede en forårsmorgen sin søn Benjamin. Han blev kun 18 år. Det var mandag, og solen skinnede, og det var lunt i vejret, og fuglene sang. Og jeg sad og spiste morgenmad med Benjamin. Så skulle han køre til toget. Og jeg sagde bare farvel, og gav ham sådan en, have en god dag. Og så skiltes vi, og så skulle jeg køre lidt efter. Og lige pludselig så kommer min mand ud. Der var nogen, der havde ringet, om Benjamin var vores søn, og der var sket et eller andet. Benjamin er kørt galt på sin cykel få 100 meter fra hjemmet. Med høj hastighed er han cyklet frontalt ind i en parkeret lastbil, der holder i vejsiden. Så kom vi derhen, og så lå han på asfalten. Og jeg registrerer bare, at han ligger der og får lyst til at kaste mig hen over ham, min lille dreng der. Men det må jeg ikke for politiet. De holder mig tilbage, for falsk skulle jeg lov at arbejde. Benjamin bliver hasteindlagt på intensivafdelingen på Viborg sygehus. Da så dukkede en læge op, så kunne jeg godt se på ham, at det nok ikke var godt nyt. Så begyndte han jo sådan meget famlende at fortælle os, ja, han havde jo det eneste positive, den egentlig rigtig kunne sige, det var, at hjertet slog. Men, og så fortalte han jo så, at han var jo i koma, og de havde konfereret med Aalborg, og han var altså så skadet. Han havde 5 brud på nakken, og han var så skadet i hovedet, så han kunne ikke, altså, der var ikke noget at gøre. Vil det sige, at han dør? Ja. I løbet af natten bliver Benjamins tilstand værre. Næste morgen erklærer lægerne ham for hjernedød. Hos en hjernedød er al hjerneaktivitet væk, og patienten kan ikke vågne igen. I løbet af få dage vil også hjertet holde op med at slå.
Men i den periode, hvor hjertet og de øvrige organer stadig fungerer hos den hjernedøde, er det muligt at transplantere organerne til de patienter, der står på venteliste. Efter Benjamin er erklæret hjernedød, er han en mulig organdonor. Men han har ikke selv taget stilling til donation. Det er derfor overladt til familien at tage beslutningen. Vi har aldrig snakket om det hjemme, hvad vi kunne gøre, og hvad deres holdning var til organdonation. Og vi fik jo den der grimme lille hvide pose med hans ting i. Og der havde vi kigget i hans punkt og set, om der skulle være en donorkort i eller noget. Så det kunne da godt have været, selvom vi ikke har snakket om det. Vi fandt ingenting, ingen hjælp der. Og vi spekulerede bare på, hvad han selv ville have sagt. Og det var sådan set det vigtigste for os at tage den beslutning, han selv ville have taget. Når det er de pårørende, der alene skal tage beslutningen om organdonation, søger de ofte hjælp hos hospitalspræsterne. De sidder jo i den grad afmægtige. De er afmægtige på et område, hvor det er allersværest at være det, og kunne gøre noget for at redde deres nærmeste. Så afmagtsfølelsen, det er faktisk det mest grundlæggende lige der. Og midt i den kæmpe afmagt, så får du pludselig magt. For nu kommer der pludselig en læge og siger, I kan bestemme, om han skal være donor eller ej. Tal fra Dansk Center for Organdonation viser, at næsten 30% af de pårørende siger nej til donation, når de pludselig står med beslutningen. Det er jo hjertets sprog her. Der er jo sjældent forstanden, der er på spil her. Den er sat fra bestillingen. Det er hjertets forstand, der taler nu. Og hjertet har ikke sprog. Det er jo nat, det her. Så det bliver bare nej eller ja. Den ulykke, han kom ud for, kunne lige så godt have været sådan, at han havde brug for et organ. Der havde vi jo været imod med stor taknemmelighed. Og det var jo meget medvirkende til, at vi sagde ja til sidst. Kirurgerne opererer Benjamins hjerte, lever, lunger og nyrer ud, og organerne kan nu redde flere af de patienter, der venter på en donor. Hans organer så også får lov at leve videre og hjælpe nogle andre mennesker, så har jeg på en eller anden måde midt i, det er lidt tragisk, men altså midt i døden, så havde den også en mening for nogle andre i hvert fald. Når en familie ret hurtigt ender i et ja, så tror jeg, at den største bevæggrund for det er, at der pludselig er noget, der er præget af liv midt i al den død. Der er et eller andet vindue ud til fremtiden der i det. Nu er alt død og kaos, og vi mister alt af slut. Men så er der alligevel der et lille vindue, et håb. Christian har efterhånden ikke lyst til mad. Han er så afkræftet, at han er helt afhængig af, at lægerne snart ringer og fortæller, at de har fundet en donor. Jeg kan ikke se noget lys forude. Kigger ind i avisen, er der nogen, der har kørt galt i bil, eller nogen, der ligesom har overlevet biluheld og ligger i koma og ligger med hjælp til at holde ud. Så jeg sidder og lever på andres ulykke lige nu. Til at holde ud. Og så sidder jeg og tænker, hvorfor sidder du og kigger på det folk, for det er for at se, om der måske kunne være håb med hjertet derfra. Lille gribeagtigt. Og det er meget ubehageligt. Meget ubehageligt. Det er menneskeligt at elske et menneskes højt. Og intet kunne gøre andet end at hjælpe med det praktiske, med at smile og med at grine, eller med at græde, for jeg har ikke nogen problemer med at græde foran ham. Der er kortere tid mellem de medicinbehandlinger, der skal forsøge at holde Christian i live, mens han venter på donorhjertet.
mærkeligt. Men det er ikke til at trække vejret, og ja, jeg trækker vejret, det kan jeg, men jeg kan ikke få et ilt ind i kroppen. Han sidder og gisler som en pigfugl. Og det er, ja, det var derfor. Jeg håber, det hjerte snart kommer. De medicinske muligheder, behandlingsmuligheder, de er simpelthen udtømmet. Der er ikke flere ting, vi kan trække frem af skuffen eller hive ud af skabet. Christian har fået alt det, vi har at gøre godt med på den medicinske front. Jeg har det nogle gange bedst med at trække dynen op over hovedet og håbe på, at det snart går. Det er et menneske, som langsomt og nu hurtigere dør sejren hen. Som 30-årig bliver Brian Christensen syg og taber sig voldsomt i løbet af få uger. Og i starten, der tror man, det er influenza, for han har feber, og så forsvinder det, og så kommer det igen. Men da vi kommer ind i januar måned, der bliver han så indlagt på Horsens sygehus. Det viser sig, at Brian har fået en infektion i hjertet, og lægerne vælger at operere ham. Det går fint. Han er på vej tilbage. Altså, han er frisk og glad og er kommet godt over den her hjerteoperation. Efter et halvt år med sygdom er Brian altså rask igen og er på vej tilbage i arbejde. Men kun 2 måneder efter operationen bliver han pludselig ramt af en hjerneblødning. Blødningen er så voldsom, at lægerne intet kan stille op, og Brians hjerne dør i løbet af få dage. De spørger, om de må få nogle organer for ham. Om han må bruges til organdonation. Men Brian står ikke i donorregisteret, og ingen i familien kender hans holdning til organdonation. Vi har snakket om det, og vi har lidt hver vores holdning i familien. Altså, jeg har altid været for det, og min mor kunne slet ikke bære tanken. Der var ikke noget skænderi, det var en meget, meget sober diskussion. Hvad gør vi? Altså, vi stod i dag i følelsesmæssigt kaos, og du skal sige farvel til en, du elsker enormt højt. Altså, Brian havde været igennem en lang år, så han skulle ikke lide mere. Vi kunne ikke klare mere på hans vegne, og vi som familie kunne ikke klare mere. Altså, så det var en fælles beslutning, at vi sagde nej på det tidspunkt. Det er jo ikke sort-hvidt, altså. Og du står ikke der og tænker på alle dem, der mangler noget, når du står derude. Du står og tænker på, at det er din bror, der ligger. Og så bliver verden lige pludselig temmelig grum. Så er det ikke ja eller nej til organdonation. Så er det ja eller nej til, kan jeg bære det her? Kan vi bære det her? Og lige den dag, da vi stod med Brian, jamen der var det vores families følelser og vores families liv fremadrettet, der betød mere, end at der står nogen ude og venter på den anden side. Spis stille og roligt. Christian er igen indlagt. En undersøgelse afslører, at hjertet nu er så svagt, at han er i overhængende livsfare. Lægerne planlægger derfor at indoperere en pumpe direkte i hjertet. Den skal hjælpe med at få blodet rundt i kroppen. Vi har altså vurderet, at Christian er så syg nu, som risikoen ved at lade ham gå udelukkende på medicinsk behandling, måske på det her hjertestimulerende medicinsk behandling indimellem, den er så stor, så vi vil være i fare for, at Christian ikke når frem til hjertetransplantation og simpelthen dør, inden han bliver transplanteret. Det er jo en stor hjerteoperation, og der kan også være en lille risiko for, at man kan gå til den operation. Det er der. Lægerne tør altså ikke længere vente på et donorhjerte. Om bare 14 dage vil de have Christian på operationsbordet. Nå. Hvad synes du?
Altså, jeg har jo ikke haft sådan en blæser eller pumpe inde i mit hjerte, så jeg ved jo pokker mig ikke, hvordan jeg skal. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Der er selvfølgelig en risiko. Det er en god behandling, men det er en behandling, som vi kun trækker frem, når vi har ryggen mod muren, og alle de medicinske behandlinger, de er udtømte. Men jeg er bange.